Et eventyr, der vitterligt lyder næsten for godt til at være sandt. Måske rummer den danske undergrund skifergas i mængder, der vil kunne sørge for landets energiforsyning i 150 år. Vi sidder oven på nogle lag af noget, der hedder alunskifer, som går ned fra Norge og hen til Skåne faktisk, Nordjylland og Nordsjælland. Og det er der bare fra naturens side. Altså. Så i de der estimater, som kommer fra det amerikanske energiagentur, der har vi, jeg tror, de 5. eller 4. største forekomster potentielt i Europa. Nu er der sat gang i en proces for at prøvebore efter skifergas i Nordjylland. Det mest interessante område rent geologisk set sammen med Nordsjælland. Men de gyldne forudsigelser om resultatet er altså foreløbig kun baseret på rene skøn. Derfor er det, den her prøveboring er så vigtig. Også for af andre årsager, men den er vigtig for at indstå, hvad er der egentlig dernede, og er der gas, og den gas, kan vi trække den op? I givet fald kommer her det næste problem, for når man skal bore efter skifergas, foregår det med brug af kemikalier og på måder, hvor både befolkning og grønne organisationer frygter for grundvandet. Modstanden har samlet sig i grupperinger, der giver mindelser om tidligere tiders atomkraftmodstand, for spørgsmålet er som med atomkraften, kan politikerne finde en rimelig afvejning af de mulige økonomiske milliardgevinster, og så risikoen for et udslip, som kan have katastrofale konsekvenser for både mennesker og miljø. Trussel eller mulighed, det er titlen på den konference, som Ingeniørforeningen om en lille time har inviteret til netop for at blive klogere på skifergas. Men allerede nu skal vi her tage fat i debatten om skifergas som en energikilde, om det er noget, der både kan gavne miljø og statskasse. Velkommen til dig, Henrik Nikolajsen. Du er projektkoordinator i Total, som er involveret i sporingerne efter skifergas. Og også velkommen til dig, Jane Vikart Hansen. Du er energimedarbejder i Danmarks Naturfredningsforening. Og du mener ikke, at skifergas på nogen måde kan bruges som fremtidig energikilde. Har jeg ret i det? Ja, det har du bestemt. Ja. I Danmarks Naturfredningsforening, og i Danmark i det hele taget, regeringen har jo mange store ambitioner om at blive fossilfri. Og også i Danmarks Naturfredningsforening mener vi, at vi skal arbejde hen mod et samfund baseret på vedvarende energi. Og så nytter det ikke noget at blive ved med at indvende og lede efter fossile brændsler. Hvad frygter I ved skifergas? Altså, dels så frygter vi lidt, at vi sætter hele den grønne omstilling over styr, at vi simpelthen kanaliserer investeringerne væk fra vedvarende energi over mod fossile brændsler. Og så er der jo med rette en vis lokal frygt for, hvad det her vil føre til af miljøskader i de områder, hvor man nu skal til at indvinde skifergassen. Henrik Nikolajsen, er det ikke en trussel mod vores miljø, hvis vi begynder at skulle udvinde store områder med gas i Danmark, som er et relativt lille land? Altså det, som er utrolig vigtigt at slå fast nu, det er, at på nuværende tidspunkt ved vi ikke engang, om den her skifergas findes. I øjeblikket er vi ved at planlægge en efterforskningsboring i Nordjylland, hvor vi skal afdække, om skiferen dels findes i undergrunden, det er der heller ingen garanti for, men næste punkt vil være at finde ud af, om naturgassen findes nede i de her skiferlag, og det er ikke givet på forhånd. Men når det så er sagt, så er der jo princippet, og når man taler klima specielt og energiforsyning, er der ingen forskel i princippet mellem at udvinde naturgas på land og i Nordsøen, som vi har gjort det med stor succes i mange år. Så du mener ikke, at de bekymringer, man har i Danmarks Naturfredningsforening, i virkeligheden har noget på sig? Altså det er ikke værre end andre fossile brændstoffer? Det er et fossilt brændstof. Naturgas er metangas, præcis som den gas, vi henter op fra Nordsøen. Så på energisiden er der absolut ingen forskel. Det, du kan Men sige, miljømæssigt, det var det, jeg lige ville fokusere på nu. Miljømæssigt er der jo selvfølgelig den klare forskel, at når du skal udvinde på land, har du andre kriterier og har du andre vanskeligheder at overvinde. Og det kan godt være, at det her viser sig, at hvis man finder gassen, at Danmark simpelthen er for lille til arealmæssigt til at kunne udvinde det her i kommercielle mængder. Men et vigtigt punkt er jo trods alt, at først at få slået fast, findes den her gas overhovedet eller ej. Og hvornår skal I have afgjort, om den her gas findes eller ej? Vi har en konkret plan, og det er faktisk et arbejdsprograms kontrakt med den danske stat om at lave en efterforskningsboring, og den vil blive boret i slutningen af 2014.
Hvad er der så galt ved den her skifergas, hvis ikke at der miljømæssigt er en større udfordring eller problemer med den, end der er med den naturgas, vi normalt ellers benytter os af? Hvorfor mener I så, at det kan være problematisk? Fordi der er vel også nogle gevinster ved, at man er selvforsynende? Det er da klart, men problematisk er det jo, at man skal jo bore ned gennem vores grundvand og sende en masse vand, tilsat nogle kemikalier ned forbi vores grundvand. Og jeg kan godt forstå, at folk, der bor i de områder, er bekymrede. Og jeg ved også godt, at man i Danmark er langt fremme med miljøtiltag og miljøhensyn, og at det ikke vil gå så galt, som der har været vist eksempler på i for eksempel USA eller andre steder. Men der er risici forbundet med det her. Og hvis vi sammenligner med for eksempel, jeg kan godt bruge den her sammenligning omkring atomkraft, at det var også sådan en, man tænkte, det er helt sikkert, der vil aldrig ske ulykker. Men der er jo sket ulykker rundt omkring. Så derfor skal man være påpasselig. Og det, som vi så lige skal være med på, det er, hvad er det, man har for nogle erfaringer fra USA, som har været problematiske i forbindelse med skifergassen? Altså, der har været forskellige mange kampagner fremme. Der er også nogle skræmmekampagner, og nogle, der sådan viser de grelleste eksempler. Men det er jo noget med, at der har været et stort metanudslip i forbindelse med indvinding af skifergas. Der har været forurening af drikkevand med de kemikalier, som man bruger til det her frakturering, som metoden hedder. Og hvordan vil I kunne sikre befolkningen primært i de områder, hvor man skal udvinde denne her gas, at der ikke sker nøjagtigt det samme, som det vi har hørt, at der er sket i USA? Altså det jeg vil starte med at sige, det er, at selvfølgelig er der miljømæssige udfordringer, men det er der med al minedrift, og det er der i øvrigt også med udvinding af naturgas i konventionelle felter. Så det vil sige, man kan også fremdrage sager fra USA, hvor man i begyndelsen af 30'erne havde meget, meget store udfordringer ved at udvinde olie og naturgas på land. Det behøver ikke at betyde, at det er et konkret problem i Danmark, men det er selvfølgelig rigtigt, at hvis man kommer til et punkt, hvor man får lavet den her efterforskningsboring og finder ud af, at der er gas, så er det klart, så starter den risikovurdering, hvor man skal ind og vurdere og tilsikre, at man kan gøre det her på en miljømæssig forsvarlig måde. Og den kan sige, den sikring, man har i Danmark, er, at man har de danske miljømyndigheder og Energistyrelsen, som er helt med i alle processer af vores arbejde. Vi skal lige understrege, at du ikke er politiker som sådan, men i virkeligheden delvis part i sagen, fordi du repræsenterer et firma, som vil komme til at arbejde med det her. Hvilke økonomiske incitamenter er der for, at man går ud og prøver på at finde den her skifergas i Danmark? Altså incitamentet i dag, eller potentialet om du vil, det er, at der i 2011 blev lavet en undersøgelse af det internationale energiagentur, hvor man sammenlignede skifergasressourcerne i USA med de mulige ressourcer i Europa. Det vil sige, at man gik simpelthen ud og lavede en vurdering af, hvor meget skifer fandtes der i Europa. Og der fandt man, at Danmark havde et meget stort potentiale for at have meget skifer. Man ved ikke nu, om der er gas i den skifer, men hvis den danske skifer indeholder gas, så er der et meget, meget stort økonomisk potentiale i at udvinde det. Og så kan man både, bruge til sit eget forbrug, hedder det, og tjene på at sælge til andre. Ja, det er jo ikke, man kan sige, det er ikke vores spor. Det er Energistyrelsen og Energiministeren og i sidste ende den danske energipolitik, der bestemmer det. Hvis nu, at man finder frem til, at vi har den her skifergas i Danmark, og man kan se, at man dels kan tjene penge på det, og man også kan klare sit eget forbrug, og man i øvrigt lever op til de miljølovgivninger, som er her. Er I så stadigvæk forbeholdende over for det her projekt? Ja, det er vi, fordi at... I tror ikke på miljølovgivningen som sådan, eller hvad? Det er ikke, fordi vi ikke tror på miljølovgivningen, men som jeg sagde før, så er der altid en risiko forbundet med de her projekter af den her art. Og det synes vi er en unødvendig risiko at løbe for at indvinde flere fossile brændsler. Det er jo ikke kun Danmarks Naturfredningsforening, det er faktisk hele regeringen. Det er sådan også lidt globalt, mere eller mindre globalt, en idé om, at man vil være fri om fossile brændsler. Så i virkeligheden handler det også om at sige, at hvis vi bliver ved med at finde nye fossile brændstoffer, får vi aldrig lavet den omstilling, som er den, vi kæmper. Og det handler også om, at regeringen skal stå ved deres målsætning og kanalisere de investeringer. Nu ser vi Total investere i fossile brændstoffer. De skal jo over i vedvarende energi.